Hvad er redox-signalmolekyler? Det er noget, jeg har beskæftiget mig med de sidste snart 5 år. Mit navn er Gerti Millerund, og jeg vil prøve at forklare helt simpelt, hvad det egentlig er, hvad de gør for os. Vi er født med 100% produktion af de her redox-signalmolekyler. Vi er lavet af vand og salt, og inde i hver celle, som er sådan en lille saltvandspose, der er en energifabrik, der hedder mitokondrier. Mitokondrier skaber energi, det hedder ATP, og så udleder det redox-signalmolekylet. Ordet redox er et sammensat ord af reduktion og oxidation, og vi skal altså have balance i det her reduktive og oxidative. Videnskaben har stadfæstet og givet Nobelpris til, at redox-signalmolekyler er livsnødvendige for alt liv. Vores foster modtager det første signal på 22. dagen. Signalet, der tænder hjertet. Hvert år så mødes videnskabsfolk på kongres i Paris til Redox Medicine. Og hvis du går ind på pubmed.gov, vil du se, at det er en videnskab, der er i kraftig vækst, og der de sidste 15-20 år er skrevet over 43.000 journaler uploadet omkring emnet, hvordan redox-signalmolekyler påvirker hele vores krop. Alt i vores krop. Redox-signalmolekyler sender signaler. Det er kroppens wifi. Det de gør, det er, at de får sendt alt andet, vi optager, rundt i kroppen. Redox-signalmolekyler går ind og opdager, hvis der er ubalancer, reparerer ubalancer, udskiller for dårlige celler og kopierer og gendanner friske nye celler. Det er altså en meget vigtig opgave, de har. Men alderen gør, at vi får mindre og mindre produktion af de her redox-signalmolekyler. Kunne du godt tænke dig at høre mere om emnet, og hvordan du kan booste din egen energi i de her redox-signalmolekyler, så følg med her.